I dag har jeg været i en hundesvømmehal for allerførste gang i hele mit liv. Det var jo for sygt vildt og sjovt. Jeg kunne flyde allerførste gang, og så lærte jeg at bruge min ben, og så kunne jeg lige pludselig svømme. Det var mega sjovt, og jeg fandt ud af, at man kan jo lege med bolde i vandet, og med legetøj, og man kunne hoppe, og man kunne gøre alt muligt sjovt, og man kunne hapse vandet. Det var det sygt sjoveste, jeg nogensinde oplevede. Mine menneskevenner har sagt, at jeg snart kan få lov til at komme i en hundesvømmehal igen, fordi jeg elsker det jo bare helt vildt. Prøv at se, hvor god jeg er til at svømme og til at fange alt det legetøj, der lige pludselig kommer i vandet. Jeg elsker det. Tra-la-la-la-la-la. Jeg er bare så god til at svømme. Tra-la-la-la-la-la. Wow. Hold the kickboard, arms stretched out long. Kick your feet behind you, soon you'll be so strong. Let it go now, swim a little on your own. When you pop up, your eyes have grown. Cough a little water, wipe your face, you're fine. Try again, my friend, leave your fears behind. Float upon the water like a little